Jeg vil også gå af en rocker til Sune. Ja! Yeah! Så, nu kom politiet på med hjelm. Wow. Jeg er Dune. Han skal have taget plumpen. Nej, jeg skal spørge, at have taget plumpen. Det er Sune. Bare fordi I holder lidt mærkeligt her i krydset. Det er Sune. Det er Sune. Nej. Det er okay. Du må holde her. Jeg er kørelærer. Gud, er du da rej kørelærer, Sune? Jo, han hopper på den. Sune, du er evnsvag for helvede. Jeg er kørelærer. Han er et kørelærer. Du skal ikke tro på ham. Sune, du har lige kørt den jorden af. Ja, det var en søhjort. Hå, pas på jorden. Du kræfter ham ikke med her, det kørelærer. Jeg er kørelærer. Gud, er du der i kørelærer? Er du også jægerpilot, eller hvad? Ja, det er han faktisk. Han var faktisk ved uddannelse som jægerpilot. Skal man antaste dem på en eller anden speciel måde? Det ved jeg ikke. Det kan være, man kan gå sådan lidt frækt hen til dem. Hvad står det? De er godt nok flot. Hvad er du? Du er godt nok pæn. Hvad er du? Er du til mænd? Ja, det er sådan der, han er. Er der nogen her, der er til mænd? Jeg er fæn, kæft! Der er en, der sagde ja herovre. Hej. Ja, heller morgen. Hej. Hej, Fluen! Skal vi gøre det? Du kan bare kalde mig Fluen! Det er fordi, hans tisser lugter. Vil du kysse mig? Hej, jeg hedder Sune! Lad kæft dit fæk, hvad er det? Hov, Sune, jeg tror, vi finder nogen kæreste til dig her. Klaus! Klaus! Hvordan helvede tror du, at vi kunne finde en kæreste Sune her? Jeg tror, vi skal prøve på en lidt mere måde, hvor vi sender en uge og hente en. Ja, skal jeg lige hente en? Lige logge en ind, eller hvad? Er du en, der mangler en kæreste? Nej, det gør kraft dig væk lige, mand. Du er ledet efter et fast forhold. Og det gør kraft dig væk, mand. Hvorfor helvede du med dine briller på den måde? Det ser da helt dumt ud. Det er fordi, jeg har øjne i nakken, mand. Er det ikke, så du har i nakken? Det er kønsår. Det var ikke søgsagt. Det var kraft dig væk søgsagt. Yeah. Nogen, der søger et fast forhold. Sune, ved du hvad? Det er ikke noget, hvordan du ser ud. Eller hvordan du lugter. Er jeg ikke flot, da? Det er din talmåde, der gør det. Hvad er det galt med den? Du skal lære at snakke pænere til folk. De store røvhul. Hvordan skal han sådan snakke til folk, der? Prøv at sige til en, skal jeg puste din ventil op? Skal jeg knuse røret på dig? Bare sige sådan noget. Skal jeg flække dig på midten? nej. Jeg blev afvist. Er det virkelig det? Så op på hesten igen, jo. Bare sig det. Op. Skal du op på hesten? Skal du op på hesten? det er nej. Jeg skal godt komme op på hesten. Ja, du må da. Er vi kærester nu? Ja. Sådan. Så fik Sune en kæreste. Jeg har giftet sig med mig. Med mig? Ja. For helvede. Ej. Sune, du skal det for hurtigt, det der. Nej, det er ej. Skal vi holde det sammen? Kom her. Det er nok det flotteste, jeg har set i mit liv. Ej, hvor er det smukt. Så går det i den hånd, du lærer. Ej, nu skal den her knæppe busk. Mand. Ej, hvor er det smukt. Jeg har oplevet noget så smukt i mit liv. Ej, hvor er det smukt. Vi lige kysse mys lidt her. Hvad fanden griner han af? Åh, oh, du har da brækket nakken. Hvorfor lapper de sådan den? Så er I mand om konen, eller hvad? Ja. Nå, men tillykke med det, Sune. Jeg er glad. Det var noget af en svamp, du forkørte ind med, Claus. Det tager godt dank af, mand. Du skal ikke have de svamp der, det er derfor, han mangler hårdt, Claus. Nej, det er rigtig godt. Det er ligesom champagne. Ja. Oh, det er Karl Johan, det der. Spis den. Vil du spise den? Hold kæft, mand! Øj, for satan! Ja, nu har jeg gør, Sune, fik du noget på den dømme? Ja! Sune har fået noget på den dømme. Jeg har fået på ham. Ja, gift! Sune fik på mor og far! Min mor altid sagde, slik på den, slik på den. Det er jo bare lige det her, det er jo bare mig. Hun skal være med kosten. Ja, giv mig! For satan! Åh nej, der kommer nogen. Åh nej, er det politiet? Nej, der kommer politiet. Kære fjerne ham fra overfladen. Ikke lige nu. Sune, du skal sige noget. Jeg kan spise ham. Ja, det må du gerne. Der er ikke noget at sige her. Ej, Sune, han tager din mand. Vi kan også gøre mere. Fange ham, Sune. Fange ham, Sune. Hold kæft. Det er første gang, jeg har set Sune løbe. Nej, hvad er du med ham? Det er min mand. Sune, slap af for helvede. Giv mig min mand. Skru ned, Sune. Jamen, nu kører han. Finde en ny. Han kører din kost væk. Klaus. Ej, rolig nu. Det er okay. Jeg finder bare en Klaus, ny. Klaus, kom op igen. Lad mig møste lidt af det her tutor. Kom op, fyr. Jeg er flot. Okay. Jeg kan godt. Og det er en knaller anden, Sune. Jeg tror, at Joker der sat sig. Bremseskivet ser fast. Skal vi prøve at smiske op og lige på? Åh, hvor sat han sådan der. Jeg har det virkelig dårligt lige nu. Har du det dårligt? Ja, jeg tror, det er de svampe der, du gav mig af de der Karl Johanner. Og nu har jeg det meget bedre. Hej, røvhuller. Og så vender vi alle sammen lige om og kører ud igen. I fletter bare næbet. Næbflætning. Flæt jeres røv. Næbflæt. I næber flæbet. Jeg er lige blevet kærester med en af dine venner. Du skulle da blive gift. Ja, vi er gift.
Han er lækker. Smagte af sådan noget salvet yoghurt. Hvad fanden er det, han dog går vise ham der? En lille Karl Johan. Okay. Du har hørt. Hold kæft, hvor du egentlig pæn. Hvad her, du lille dame som dig? Det er dumle. Det er dumle. En lille dumle pige som dig, hvor du søger pige, du er dumle. Dumle, din motorbil, den er færdig. Er færdig. Står du og lægge op til dumle, eller hvad? Det er mig. Dumle, han står og siger, du er færdig. Hvad sagde du? Undskyld mig. Det skulle ham i det lille, der står og siger, du er færdig. Hvad er det dig, hvad? Din motorbil, den er færdig. For helvede. Du slapper bare af, de fede dyre. Ej, slap af. Sule, det siger man ikke, det er du. Især når du er så fed selv. Er du rimelig fed? Jeg er ikke tyk. Du skal stå og sige, at folk er tyk, når du selv ligner et kæmpe stort fedt svin. Tak. Dit fæl er slort. Ja, det vil jeg også sige, Sule. Nå, må man sgu være lidt snakke pænere om andre. Så tyk er du heller ikke, men du er da godt i stand. Åh, for helvede, du kommer på tid. Sune, gem dig. Gem dig, Sune, for helvede. Du har stjålet for politiet. Flygt, Sune. Sune har ikke gjort en ski. Du har ham, der stjælte det hele. Han er uskyldig. Nej, jeg vil tjekke. Han har tvangstanker. Bare læg ham i knæhøj. Bare læg ham. Hvad her? Det er benløs. Knæk benløs. Ja. I må ikke slå på mig, jeg har problemer. Bare læg ham i Heinrich-manøver. Der sker sgu ikke noget, du har din badring på. Du kan slå hovedet mere, end du allerede har. Jeg er handicappet. Nu passer I på ham. Han er jo en svag. Han er handicappet. Han er handicappet. Vi fatter ikke en skide. Det er et hårdt ord for dig, Sune. Vi skal ikke rigtig tale under sig i Sune. Røvhuller. Hvad siger I, Claus? Jeg er handicappet. Fise! Han fik sit bremseskiven. Nå, hvad koste det? 1500. 1500? For lidt olie på dirkassen. Nå, og det var da hende billigt. Han sagde, at han er renset karburatoren. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Men det lyder som noget, jeg ikke vil have gjort på mig selv. Var det Sune, der sagde det til... Nej. Sune, han har sgu ikke nogen karburator længere. Har du drukket meget, Abdel? Jeg har kun... Altså, det hele taget. Ja. Jeg har haft et kæmpe alkoholproblem. Hvad er der sket? Ja, jeg drak jo. Hej! I har faktisk et meget emotionelt samtale lige her lige nu. Vi står her og snakker om sprut. Nå, undskyld, ja. Det er fordi Abdel, han vil gerne sige noget. Han får tale på hun. Jeg vil bare lige åbne op og så sige, at jeg her faktisk Anne. Hvad er du Anne? Jeg har engang været en kvinde. Og jeg er alkoholiker. Det er mere fucked up end mig. Har du en tidskone? I skal ikke røre min tidskone, det har jeg sagt. Mit borgerlige navn er Anne Humman. Det er da lige meget, bare du kan dunke nogle bajere. Men nu er jeg eks-alkoholiker, så jeg skal slet ikke dunke nogen som helst bajere, eller nogen af jer. Se, jeg har en ekstra svin her, hvis du nu lige... Jeg skal ikke røre det lort. Jeg skal ikke røre det lort. Hvad fanden er det, Jamen, jeg hedder Viggo Velo. Hej, Viggo. Hej, Viggo. Jeg har ingen former for afhængighed af noget. Hvad er det, du har i hånden? Det er bare nogle bajere. Det kan bare kalde mig Velo. Ja, bare kalde ham Velo, siger han. Hej, Velo. Han står jo om, hvorfor jeg hedder Velo. Jeg er egentlig ikke, men hvad, hvorfor? Det handler om, at jeg engang stjælte Velo, så lad os køre den pick-engage dernede. Hvad hedder du, Claus? Hej, jeg hedder Claus. Jeg er rigtig den mand. Jeg har ikke altid været en mand. Nå? For jeg har ikke... Det er først her tidligere, jeg har haft samleje for første gang med Sune. Og inden der har du ikke været en rigtig mand. Nej, der har ikke været en rigtig mand. Så nu er der, jeg har jeg fundet ud af, at jeg ikke er til mand. Det er dejligt for dig. Ja. Claus, hvad hedder du? Bare lige fuld navn, bare lige så vi har det. Claus Legusta. Okay. Ja, Sune. Ja, Sune hvad? IKEA. Er du Sune IKEA? IKEA. IKEA. Prøv lige stav til det. Med H. Ja. Yeah. Det kan jeg. I. K. E. H. A. Så jeg tager. IKEA. Er du sikker på, at det ikke er et stumt H? IKEA. Sune. Med Z. IKEA. Ja. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det, men jeg er handicappet. Jeg har brugt briller lige siden jeg var spæd. Det er mit handicap. Nå, så du fejler ikke andet, eller hvad? Nej. Nå. Det gør jeg. Det har ikke lige slået mig. Jeg har jo fedt med et fuldt sæt tænder.
ved I, hvem jeg er? Ja, du har så lige stjålet min kværn, ikke? I skal simpelthen ikke gå og stjæle hans kværn. Det er sgu ikke nogen, der har stjålet nogen kværn. Er I ude på øret, herovre?